I dette afsnit ser vi huset for allerførste gang. Vi faldt pladask for det på grund af beliggenheden og den fantastiske udsigt. Huset er et norsk småbrug med sin egen skov og mark. Det er et næsten 100 år gammelt træhus, som dog trænger til lidt kærlighed og omsorg. Kom og vær med på vores opdagelser. Så er vi fremme, og vi har fået nøgle. Ja, så er det jo perfekt. Se bjerge. Ja, skal vi prøve at gå derop af? Ja. Jeg har det fint med det her. Men jeg føler også ret meget. Ja, men det er hundekoldt. Det er hundekoldt. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke taber den nøgle der heller ikke. Så de har ryddet en sti herop. Det er ganske pænt af dem. Prøv lige at se her. Det er da rådyrspor. Følg den! Nej, det er altså sådan en fra sådan en skistav. Ja, det er en ski. Okay, det klipper vi lige ud, Kattis. Ja. De steder, vi har været, så har jeg lavet et F. Har du lavet? Det viser, at jeg har været der. Okay. Men det kunne da godt være dyr. Ja, det kunne godt være et dyrespor, ikke? Der må også leve masser af dyr. Det er jo vores grund, det her. Det er helt dernede fra, hvor det begyndte at være en sti, hvor man ikke kunne køre op længere. Det er vores grund. Ja, så har vi 13 hektar eller lidt over. Nej, det der oppe er vores grund. Hvis vi skal komme ind, fordi jeg døren ikke der. Jo. Ej, vi prøver. Vi har en skov et eller sted. Men prøv lige at se, når man kommer op her, så den udsigt der bare. Jamen det her, det er altså vildt. Der er is nede på søen. Det var det, han snakkede om, der kom is på. Og prøv at se her, Kattis. Jamen også vi skal have skiftet alt det her. Ja. Se, den der frik, den må man ikke gå ud på, den altan der. Hvad? Den altan, den må I ikke gå ud på. Hvorfor? For jeg tror ikke, den holder. Den er lidt rød. Hvad? Det her for nogle... Men vi har udsigt derovre også, Kattis. Vi har. Jeg skal på toilettet. Skal du dem, så håb. Vi må se, om det virker, Frik. Jeg ved ikke, om der er noget at tørre sig med. Er det mig, der har nøglen? Det er jo der har fået den i hvert fald. Wow. Men der er jo også en lås på den der lade. Det er der ikke sådan noget. Nå, men er den bare åben, eller hvad? Okay, den herovre. Ja, lyset virker sgu da, Kattis. Jeg synes ikke, at du lige noget billedet. Nej. Jeg vil godt snakke om at genbruge det, men det er godt nok meget lavt. Jeg tænker på de her konturvirker. Nej, men Kattis, havde du tænkt dig at beholde det der? Nej, men jeg havde da tænkt lige på det, vi har skulle bruge det. Tænk den her igennem og lige lave en plan om, hvad gør vi i det køkken her. Det er dig, der finder på planen, jeg bygger. Fordi der er mindre, man kan genbruge, end jeg troede. Fordi det var jo der, jeg godt ville, at man brækkede ned, og man havde en ø. Ja. Så det var åbent. Og man så kunne man jo godt flytte komfuret herover. M-hætten er jo nem at putte ud den vej. Jo, det er den faktisk. Det er den. Det var måske også bedre at proppe den ud den vej. Ja. Så vi kan have det rør op igennem. Ja. For der kommer bare kondens i sådan et rør. Så prop den ud den vej, fordi så fjerner vi jo bare den der. Jeg vil gerne ned i kælderen. Jeg vil ikke. Jo. Der sidder ikke noget spøvs dernede. Far. Eller gør der? Far! Prøv at se de mur her. Ja. Det er bare sådan nogle granitsten, der er lagt om på hinanden. Så kommer man ned her. Ja, så kommer vi ned under terrassen. Gør jeg det? Ja, nu kigger vi lige her, hvis vi hænder lyset. Så er der også på ruderne, så kommer der noget. Men prøv at se radiatorerne, Kasper. Vi kan bare købe nogle nye, og så plotte i der. Men prøv lige at sætte den til, og så lige se. Hvad står den på? Den står på 20, er det ikke for meget? Lige til at starte med. Se om den overhovedet virker. 1. Hvad er det her? Ja, det er lidt. Og hvad så derovre, Kattis? Der skal vi have sådan et stort vinduesparti i. Skal vi ikke det? Jo. Det ser vi lige. Jeg har fundet frem op til vores værelse. Ja. Ja. Jeg ved ikke, hvor toilettet er.
er, mor? Det er derude. Er der noget lys så? Ja, her er der. Okay, det er... Jamen, lyset virker sgu da, det er der altid så. Ja. Jeg ved ikke, om bruseren virker. Skal jeg prøve? Ja, du skal bare ikke blive våd. Så får du forfrysninger. Er der frostgrader herinde, Kaldes? Nej, det tror jeg ikke. Jo. Nå. Der er frost på indersiden. Men nej, Katja tror ikke, der er frost. Den der virker der i hvert fald. Den tror jeg... Jo. Men prøv lige at se det her, Katja. Det er selv gammelt. Jeg ved ikke. Det er her, du slukker. Ja, skal vi ikke bare beholde det? Det er da fint nok, altså, så længe det virker. Godt. Har du fundet dit værelse, Frik? Jeps. Mit altså godt nok slidt. Det er rigtig slidt. Og det var det, jeg sagde. Jeg skal lave en masse ægre. Ja. Jeg lover dig, det bliver godt. Jeg har en dør. Prøv at se. Der er ingen isolering i. Nej, men det kunne da jo komme. Der er 3 her om bagved. Det skal skiftes. Og det er jo det, Frik. Du må ikke gå derud, fordi jeg stoler ikke på den der, den holder. Og så falder du ned, og så slår man sig, ikke? Sneen er dyb. Er du med på den? Ja. Godt. Det er sips. Jeg synes, det Jeg var også isoleret heroppe over jo. gynger det lidt, eller er det bare mig, der... Jamen, det synes jeg. Vi skal have lavet noget med nogle tæpper og noget halløjsa. Ja, der hvor vi kan isolere, synes jeg næsten, vi skal isolere. Er det her på? Fordi du laver jo loft henover her, ikke? Også ligesom Jo. der, så kan man godt lægge isoleringer. Og fordi der er sådan en plet på gulvet, kan du se det? Nej, det er fordi, der er holdtaget. Er det seriøst hullet eller? Men er det vådt derhen? Jamen, du skal regne med tøsne, kan jo måske godt komme ind. Ikke? Og der er jo ikke det, du skulle være tårt Her har vi elskabet. Det ser også fornuftigt ud, faktisk. Det hele er tændt, kan det. Og det er jo ikke helt så slidt, det der. Sådan der. Nej, det er faktisk meget godt. Ja. Der er også en radiator. en radiator. Det er der ikke nogen af de andre steder. Nej. Ja, men skal vi bære tingene ind? Der er cirka, jeg vil gætte på 150 meter op til huset. Måske også mere. Så det bliver en lang dag. Hvordan er moralen? Jamen, det er okay. Er den okay? Det var godt. Jeg bakker lige ud i siden her, eller hvad hedder sådan noget. Kører lige herude i... Den afrikanske bærekvinde kom til. Ja. Er det ikke en Christian? Jo. Der er lige Søren Ryge. Det er da fedt, vi har sådan en. Ja, til julepynt. Vi har også sådan noget der til jule. Flemming og Frik, de har været inde i laden for at se, om der var noget brænde. Og det ser ud, som om der er noget brænde. Der var en... Vi vandt! Brænde! Der var cirka til en 14 dage eller sådan noget, tror jeg. Okay. Så det er jo godt. Jamen, det er jo bedre end ingenting. Altså, vi har til i aften. Ja, Så nu skal vi faktisk bare ind og tænde op, skal vi ikke det? jo. På brugsanvisningen så stod der 2. Det ikke, at 1 det var hvor man kunne få musik, og 2 det var hvor man sådan ikke kunne få musik, men alle mulige hestelyde. Okay. Ja. Men det er ikke ret tit, den spiller musik, far. Ja, okay. Men kan du holde varmen? Ja. Det var godt. Der er blevet en god temperatur nu, ikke? Mm-hmm. Det var godt. Det er udsigten. Er du klar til lige at spacere ud i snevejret sammen med mig? Ja.
Du elsker det? Jeg elsker det. Hvad er det, vi skal? Vi skal det. Vi skal have en opdatering til kameraet. Holdt, Kattis. Er det lige her? Ja, det er lige her. Nå, okay. Nu er det begyndt at sne, Ja. som vi kan se. Og hvad er status, Kattis? Jamen, hvad har vi snakket om sidst? Vi har lige siddet fast, jo. Men vi kunne Ja. ikke. Det er en lortebil. Ja, den er tom nu. Ja. Så nu og den er baghjulstrukket. Ja, Ja, så den laver julespænd alle steder. Vi ligner Ja. turister. fuldstændig. Den mindste bakke kan vi ikke komme op af. Nej. Og man må sige, det her er ikke den mindste bakke at komme op af. Nej, Nej. ja, nu kan vi ikke se den nu her, men den er... Den er lidt stejl, så vi kan overhovedet ikke komme op. Så nu holder vi nede ved børnehaven, som er helt nede i bunden. Nej, man kan se den herfra, tror jeg. Om Nede bag busken. Ja, dernede, ja. Man kan lige se det kan man godt se. Det er ikke helt væk. Så der holder vi nede og er gået hele vejen om. Og heldigvis er bilen tom. Så vi tør ikke at købe flere... Nej, vi skulle have købt møbler. De møbler, vi mangler. Men det gør vi ikke, fordi hvis vi ikke kan komme op, så holder vi nede ved børnehaven og skal bære hele vejen. Ja, og det kan vi ikke. Det kan vi ikke, nej. Så det er kun Arnold Schwarzenegger og Ja. company. Ja. Så vi Hvad gør vi så? skal ikke mere nu, egentlig. Vi har jo gjort det, vi skulle her. Så kører vi hjem, og så kører vi en ordentlig bil, tror jeg. Som... Ja, vi snakkede lidt om, at vi skulle have en 4-hjulstrækker. Om vi var nødt til det, når vi også skal købe en trailer. Jeg aner ikke, hvad de koster. Nej, det må vi finde ud af. Sikkert dyre. Ja. Sikkert. Så det er status lige pt. Ja. Så jeg tror, vi siger farvel til Norge nu her lige så langsomt, gør vi ikke det? Jo. Kør hjem. Jo, vi skal lige lagt en hjemtursplan, lige se, er der lige noget, vi lige skal have styr på, inden vi kører. Ja. Så muligvis kører vi i morgen. Men det er jo fint heroppe. Ja, bestemt. Simpelthen fint. Snevejret er fint. Jeg kan godt nok ikke se det lige nu, for nu kigger jeg på kameraet, fordi det har jeg lært, at man skal kigge. Det er faktisk fint med det der mus, lav.